Ikke noget, jeg ved noget. Så kan vi lige prøve at se, om hvor meget liv der er inde. Ellers med det nye benzin, og den er tændt, og kan man se, at de er helt smadret. Og jeg har desværre ikke sådan set. Jeg kender en, der har. Tusind tak, fordi I kiggede med. Og tak til de nye subscribere. Hvor var den? Sådan. Ja. Så skal vi vist lige have fat i den her igen. Jeg har slet ikke fået sagt velkommen til. Fordi nu har jeg haft pænt travlt med de forskellige ting. Jeg har faktisk også sat nogle andre vinterdæk på bilen i dag. Og hjulpet en kammerat og hente noget, hvad hedder det, isolie til varmekanonen, og ja. Den her, den roede jeg med for et stykke tid siden. Ja, okay, et godt stykke tid siden. Men nu synes jeg ligesom, at nu skal den lige laves færdig. Ikke fordi vi skal bruge den, eller
jeg skal bruge den. Ikke fordi jeg skal bruge den, men simpelthen fordi, at nu har jeg lyst til, at den skal være færdig. Og jeg kan også godt tænke mig lige at se, om der stadig er liv i. Fordi virker sådan. Jeg synes, vi lige... Så. Ja, prøv det. Nå. Den har også stået et stykke tid, jo. Den har også stået et stykke tid. Så det kan godt være, at det ikke er helt godt med... Med det der benzin, jeg hældte på dengang, det kan godt være, at, at det er skilt lidt af benzinen og olien. Så, og så kunne det godt være, når nu det ikke koster mange basøer, det filter, der sidder nede i ned tanken, som, som jeg så, Hobby Motor, han anbefalede kraftigt, at det filter nede i bunden af tanken, at man skifter det. Så jeg var sikker på, at den fik den rette mængde af brændstof for det der. Så det tror jeg lige at gøre en af dagene. Bestiller jeg lige sådan en, eller... Det kan jeg ved, at jeg skal bestille 1, 2, 3, 4 nye. Fordi jeg har jo to motorsæv og en benzinhækklipper. Og så har jeg min buskudder. Så det kunne godt være, at det var en god idé, og de fik en ny alt sammen. Ja. Så... Det her, det er så det gamle svær. Det sætter vi så ikke lige på. Fordi jeg har fået en anden hjem. Og en ham kammeraten, jeg fik det her. Han sagde, jamen rigtig det passer sammen, så skal du bare lige have en anden en. Ja. Det er kæden, der er rigtig, siger han. Fordi der var noget med herinde. Det tandhjul, der lever herinde, som sidder på koblingsskålen, det er jo forskelligt. Så hvis man for eksempel har sådan en sav her, og man ikke har tænkt sig at købe en ekstra sav, men man skal skære nogle andre ting, kunne jeg forstå på ham. Hvis man skulle skære... hvordan skal jeg forklare det? Hvis man skulle køre med en anden kæde... Ikke? Der er mange forskellige typer kæder til sådan noget her. Men hvis man skulle køre med en anden type kæde, så kunne man risikere, at man også skulle skifte den her ind, fordi tænderne er forskellige. Og så sagde han, så skal du have den her, fordi den her skal passe på. Så sagde jeg, nå, nå, fint nok. Så er det bare sådan en, jeg skal have. Og så skulle det være i orden. Og nu skal jeg lige forvikle den her ud. Og sådan. Så skal jeg bare have vendt den rette vej. Og det er det meget, det var. Men der er jo ikke nogen grund til at have sådan en sav stående, som man bare har. Og så til foråret, når man så sker et eller andet. Så virker den ikke. Så se. Fordi der var noget med. Det er svært her. Det er også godt slidt, det kan jeg mærke på det her. Det er slidt, sådan så det er større. Man kan simpelthen mærke her, at de her, de er blevet større, at kæden den har kørt herpå. Så det er ligesom metallet, det står sådan og buer ud af, og man kan også høre næsehjulet, det kører, når man drejer den der rundt. Og, ja. Nej, her er det. Det er her, jeg kan mærke det. Rimelig kraftigt kan jeg mærke, at det her, det højst sandsynligt har været undersiden af sværet. Fordi det er meget større. Der er sådan nogle grater på, og jeg kan se det, når jeg står her. I kan også høre det, når jeg gør sådan her. Men neglen, det er der slet ikke i den anden side. Der kører neglen bare ret af. Kan man se det? Nej, det kan man nok ikke se. Men man kan se, jeg kan se, at det her det er ved undersiden, og den er blevet brugt rigtig meget. Der var også noget med, jeg fandt ud af, at den sav her, den er fra slut 70'erne, hvis nok. Mener det var. Jeg har fundet ud af modellen og alt det der.
Så nu skal jeg bare have skruet de sidste par dimser på. Og sådan der. Så er der vist ikke mere. Så er der kun. Et par små ekstra skruer tilbage. Ja, det var vist det ene. Skal lige se. Ja, de skal ikke bruges der, så de har været samme på den anden side. Ja, det har de. Og så sætter jeg, skulle ikke lige tage den her med en læsepistol, det kunne godt være, at jeg lige skulle gøre det. 2 sekunder, skulle jeg lige. Så, det var meget godt, at I ikke skulle høre med der, fordi der var ikke noget luft på kompressoren, så jeg skulle da lige have startet den helt op for ny. Ja, så tænker jeg bare, at det er det her, der er det sidste, jeg mangler. Og så skal jeg lige se. Jeg ved, om det er det gummi, der sidder herinde. Det er nok det gummi der, der spiller. Det må jeg forestille mig. Og det ser ud som om, det har kørt. Det har stået lidt tæt på det gummi der. Ja. Sådan så det tager alt det træ, der kommer og render ind under der. Sådan så ikke, at det render ud til håndtaget herude. Og nu er jeg ikke ekspert i motorsav overhovedet. Slet ikke. Men det er fordi min kammerat, der han siger, at det er der ikke nogen ben i. Det kan da sagtens gøre selv. Og jeg har også været heldig med den anden sav, jeg har, og så lave det. Og så være god til at få den til at køre, og så skal jeg lige have fat i den her. Altså, det er overhovedet ikke, fordi jeg har en noget som helst forstand på det, men at skifte en kæde og svær, det er der jo ikke nogen ben i, men at lave et, hvad skal man sige, service for nogen, det har jeg altså ikke lige, det kan jeg da sagtens gøre, men det er ikke noget, jeg er uddannet i. Men nu er jeg så heldig, som man kan kigge lidt på Hobby Motors videoer, han har altså skrabt til det der, det er han altså, og han er god til at forklare, det vil jeg anbefale jer. Hvis I står med et eller andet problem, så tror jeg faktisk, at han efterhånden har så mange videoer, så I helt sikkert kan finde en eller anden video, hvor I kan få løst jeres problem. Så er der noget med, jeg engang har hørt, at man skal lige kunne trække sådan der i kæden. Man skal lige kunne. Den skal lige nøjagtigt være. Sådan så, at. Ja, det er for meget. Man skal lige nøjagtigt næsten kunne trække tænderne helt ud af. Helt ud af sværet. Har jeg ladet mig fortælle engang. Ikke noget at vide noget. Men. Fordi der må ikke være for stramt, fordi så dør kæden, og så dør tandhjulet, og så har jeg den erfaring med, når man så spænder her, må man godt lige passe lidt på, fordi man skal huske de her to, hvad skal man kalde det, pindbolde eller gevindstænger, ikke? Hvor møtrikkerne sidder på, de går ind i motorblokken, og hvis man nu får drejet for hårdt her, nu er den Husqvarna selv, så det er rigtig god kvalitet, så jeg tror, de har lavet en rigtig god støbning, der hvor de to gevindtapper, de der to gevindstænger, de sidder inde i. Så når man spænder, at man ikke kan slæbe dem ud af, altså, man ikke kan trække dem ud af blokken. Det tror jeg, de har haft en rigtig god erfaring med at lave det ordentligt. Man må godt lige lade være med at spænde dem helt vildt. Altså, jeg tror, det er nemmere
hvis kæden den bliver for hurtigt slap, og gå ind og lige sætte den ordentligt på plads igen, end at skal købe en ny motorsav, fordi man har trukket sådan en gevindstang, sådan en gevindstang med. Det er bare. Ja, nu ved jeg godt, at jeg har fået den her af min kammerat, men det er jo princippet i det. Og så nu ser det altså ud som om her, der er sådan en justering. Det tror jeg faktisk det er, som man kan justere, hvor på den der, jeg ved ikke om I kan se den. Det er lige løs saven op, så I kan se. Der sidder en skrue der, sådan en lille håndskrue. Der tror jeg faktisk man kan justere, hvor følsom det her håndtag det skal være. Så det har jeg aldrig set før, men det skulle da ikke undre mig, at Husqvarna har lavet det, fordi ja, når man køber sådan en dyr sav, så skal der jo være et eller andet ekstra, tænker jeg, som gør, at den er så dyr. Udover at det er rigtig god kvalitet. Altså, til betragtning af, at den er så gammel som den er, ikke? Så, ja. Hvad var det så? Jo, det kunne være, at jeg skulle... se, om jeg kunne... Ja. Det tror jeg ikke gider at se. Men jeg tror lige, at jeg piller benzin med. Og så får jeg hældt noget frisk benzin på, og så kan jeg lige prøve at starte den op. Det tror jeg lige, at gøre. Og så vender vi lige tilbage. Så kan I lige vente lidt. Fordi det er nok lidt kedeligt, så det gider jeg ikke se på, tror jeg. Så fik jeg lige ordnet det. Så fik jeg blæst tanken rent, fordi der var altså en del... man kan godt se ned i tanken, at den er gammel. Hvad hedder det? Fordi det er ligesom, der er noget maling inde i tanken. Og det, man kan godt se, det er sådan, benzinen og olien, det har sådan, og det, malingen den krakler, hvis man kan sige det sådan, indvendigt. Men det er jo klart, maling og olie, det er jo noget krasbørstigt noget for, benzin og olie er noget krasbørstigt noget for maling. Det holder ikke i længden, jo. Men det har i hvert fald holdt den tid, det var meningen. For det har jo nok ikke været, altså, jo, selvfølgelig skulle saven jo nok holde i rigtig, rigtig, rigtig mange år, men det var jo nok ikke meningen, at den skulle holde 30. Altså, ja, 30 år. Så de skulle også gerne sælge nogle andre save, jo. Så sådan er det. Nu kommer lige en tår frisk benzin på. Det er helt almindelig benzin. Noget, jeg selv blander. Af noget totaks. Olie og ikke det der, jeg køber ikke det der færdige benzin der, som er lugtfrit og sådan noget, det gør jeg ikke. Jeg køber bare almindelig benzin til min. Så, og de lige på plads. Og så tænker jeg lige, at jeg tager lige en lille smule. Et eller andet sted, så tænker jeg stadig, at den er lidt for stram. Jeg har også den erfaring med den anden sav, jeg har, at når jeg spænder de to møtrækker her, så er det ligesom, det strammer kæden lidt ekstra. Det har jeg sådan lidt, det har jeg lidt erfaring med. Så ja. Altså. Fordi, også fordi, når først man løsner møtrækkerne, så kan svært det kan gøre sådan her. Så det var sådan, og så man spænder møtrykken, så ligesom, så kører det ligesom måske derop, og så bliver kæden ekstra stram. Eller hvordan? Det virker bare som om, så bliver den endnu mere stram, når man spænder de to her på den anden sav, jeg har. Men nu har jeg jo aldrig arbejdet med den her. Det var noget, jeg opdagede over længere tid, at når først jeg havde slevet kæden, og ja, nu hænger den bare. Det er ligesom det synes jeg ikke er okay. Hvis I kan se, nu ligesom så hænger den sådan ude af,
ud af sværet. Det synes jeg bare ikke er i orden. Så risikerer jeg måske bare, at den falder af. Så det er dem, der er dygtige til det her, det er bare sådan lige et øjeblik, så er de jo. Prosit! Det tager jo kun lige et øjeblik for dem, og så justerer sådan en kæde jo. Men det er jo, når man er helt amatør, så og man godt vil have, at det skal holde så længe som muligt, så må man jo prøve sig lidt frem. Så og så almindelig logisk sans. Det er ligesom, den skal lige have en kende mere, synes jeg. Den skal lige have. Men det kan også godt være, at det er fint det der. Det kan godt være, at det er fint det der, fordi den falder tilbage i sværet igen. Ja. Og så. Den hænger ikke ud af nu. Den falder dejligt fint tilbage i sværet, så ja. Så det tager jeg lige, og så tager jeg lige min, jeg har sådan en lille oliebøtte. Hvor har du det? Ja. Så fik jeg fundet min olie her. Det er bare sådan en lille dunk, jeg har til at smøre sådan lidt. Sådan. Og så bare helt almindelig motorolie. Til års. Der var en sjæt til års i en dunk, så har jeg bare fyldt det op i den her. Så kan man lige gå sådan lige. Så kan man. Sådan. Så kan man lige smøre det, inden man skal, så kan det trække ind, inden at man skal bruge den. Jeg er godt klar over, at den skal have rigtig kædeolie, men jeg tænker, der kan jo ikke ske noget ved at så give den et motorolie. Kædeolie, den er jo meget bedre, den klister rigtig, rigtig meget, sådan så ikke den bare blæser af, når man kører med saven. Men jeg tænker bare, den her motorolien, det kunne nok være meget fint lige at køre ind i kæden først. Ja, det må du da ikke gøre med den på det kæde. Det sker ikke med en gammel kæde. Jeg skal nok have skiftet den kæde på et tidspunkt. Nu er det ikke lige det, det drejer sig. Det drejer sig bare om at få samlet den. Og så ikke få smadret sværet med det samme. Så lige tør det værste olie af. Så kan vi lige prøve at se, om hvor meget liv der er inde ellers med det nye benzin, og den er tændt og ja, det kan godt være, at den vil gå meget bedre, når jeg får skifter det der filter. Det tror jeg. Jo. Ja, det virker lidt som om, at den vil godt tage gas, men det kræver, at man giver den gas langsomt. Så det virker lidt som om, den får for meget, men den kan sagtens køre fint, hvis man giver den gas langt. Det tror jeg lige, jeg skal undersøge lidt. I de der slanger og det filter, og et nyt tændrør også. Så tror jeg, den vil være helt klar. Det er ikke fordi, jeg går i skoven. Det er ikke fordi, jeg bruger motorsæv meget. Det er jo bare meget rart, at man har en, der er i orden og virker. Det,
Det er der jo mange, der selv kender, at det er jo meget rart, at man bare lige går ind på hylden, og så tager man bare lige. Og så virker den. Nå, den må også gå løs. Åh, den der. Så med de andre her, de er også gået løs. Ja, det var de der. Det var de der. Jeg ryster også meget jo. Altså, det er jo en totakt, og den kører mange tusind omdrejninger. Så det er jo klart, det går løs. Det forstår jeg godt. Det skulle da også næsten et eller andet sted være mærkeligt andet, hvis ikke det gik løs. Jo, så jeg skal lige have lavet en sadel, tror jeg. Og så skal jeg kigge på den der start-stop her, fordi den er jeg ikke. Den synes jeg ellers, jeg havde fået til sidst. Det kan være, den er taget på juleferie. Så tror jeg. Det kan godt være. Nå. Nu vil jeg lige tage den anden sag, for jeg skal lige have sat kæden på. Så øjeblik. Nå, jeg var lige nødt til at tømme kameraet, for der var godt nok ved at blive mange på plads. Men det kan være, at det er i to afsnit. Og så får I resten næste gang. Fordi så kan vi lige se, så kan I få lov at se næste gang, at jeg får samlet den her. Så tusind tak, fordi I kiggede med. Og tak til de nye subscriber. Rigtig lækkert. Det er det. Så der skal også være lidt godt til næste gang. Ja. Så må I have en rigtig god jul og et rigtig godt nytår. Så har jeg sagt det. Ja, der er også lige en skrue der skal spændes. Så resten det tager næste gang. Vi ses. Og husk at trykke på klokken. Husk at trykke på den, sådan så I får besked, når jeg uploader en ny video. Hvis I synes, det er lidt sjovt og spændende, hvad jeg går og laver, og hvad jeg går og roder med, så og husk at abonnere. Det vil være rigtig lækkert. Og så, ja. Så håber jeg bare, at vi ses næste gang. Hygge jer!